Dybt skoven bruser, og skyen går, af Adam Oehlenschläger. Dybt skoven bruser, og skyen går, ved strandens blomsterbred pigen står. Højt opskyller bølgen så bræt, så bræt, og hun synger ud i den dæmrende nat, af trøstesløs kummer henrevet. Ak, hjertet er dødt, og hvorhen hun ser, er intet, intet at ønske sig mere. Du hellige, kald dig dit barn til dit bryst. Mig har jo alt henrykt den jordiske lyst. Jeg har jo alt elsket og levet.